Hvis der skal lægges betonsten, skal laget ikke komprimeres, men lægges der fliser, skal laget have en let komprimering med en lille pladevibrator. Som med kantblokkene bør man planlægge arealet, så der kommer så få tilpasninger som muligt, og samtidig sørge for, at de tilpasninger, der kommer, placeres, hvor de er mindst synlige. For at sikre, at fugeflugterne er lige, spændes snore ud i begge retninger, så man hele tiden kan kontrollere, at mønstret ikke skrider. I læggeretningen spændes en snor på tværs 4-5 rækker fremme. Placeringen findes ved at bruge stenens modulmål og gange det med 4 eller 5. Det frarådes at anvende fiberdug under stenene, da det giver en ringere belægning. Stenene udlægges med ensartet fuge, som skal være 2-5 mm. Denne fuge kommer helt automatisk, når snoren er placeret efter modulmålet. I tværretningen kontrolleres, at det ønskede forband overholdes. Undervejs benyttes sten fra flere forskellige paller, skiftevis således at små uundgåelige farveforskelle fra produktionen udjævnes. Når alle 4-5 rækker er lagt, flyttes snoren igen 4-5 rækker frem. Sten, der skal tilpasses, kan skæres eller klippes. Den klippede kant slås let, hvis de øvrige kanter også er slået. Belægningen skal fuges løbende, som læggearbejdet skrider frem. Inden fugegruset fyldes i, justeres stenene, så belægningen fremtræder som ønsket. Der bør benyttes ovntørret fugegrus, da det er nemt at feje ned i fugerne. Sørg for, at gruset har den korrekte kornkurve. Kontroller, at kornene minimum er fra 0 til 4 mm, og at gruset indeholder ca. 5% finstof. Fugegruset fejes ned i fugerne ved at feje diagonalt på stenene. Når alle sten er lagt, fejes belægningen over med fugegrus, renfejes og vibreres med pladevibratoren. En pladevibrator på ca. 200 kg med en frekvens på minimum 90 Hz er bedst egnet. Stenene vil herved sætte sig, så de er ca. 5 mm over kantblokken. Der vibreres en gang på langs, hvorefter der efterfuges om nødvendigt og renfejes. Herefter vibreres belægningen en gang på tværs. Der vibreres med 50% overlapning. På svært tilgængelige områder kan stenene stødes på plads med brolæggerjomfruen.
Til sidst kontrollerer man med en retskinne, at belægningen er jævn og ligger 5 mm højere end kantblokkene. Belægningen er nu færdig, og den vil holde i mange, mange år. God arbejdslyst!